Velkommen til Vallensbæk Skoles nyhedsklip. Vi har nu været i gang godt 3 uger siden genåbningen i 15. april, og der er godt gang i arbejde fra 0. til 5. klasse her på skolen. Vores 6. til 9. klasser modtager virtuel undervisning derhjemme, og er også godt gang der. Vi venter. Når vi nu taler fjernundervisning, så er det siden påske foregået sådan, at alle eleverne fra 6. til 9. klasse har haft et fast klasseskema, som de har fulgt. Det vil sige, at de har haft undervisning fra 8:15 til 2:15 hver dag. Her er der blevet undervist i dansk og matematik, sprogfag, naturfag og kulturfag. En stor del af fjernundervisningen foregår her via Teams. Her kan man dele dokumenter, aflevere opgaver, og man har også mulighed for at deltage i videomøder, som vi gør nu. Her kan læreren gennemgå et fagligt stof, og man har som elev mulighed for at stille spørgsmål, hvis der er noget, man ikke forstår. Man kan også holde klassemøder eller mødes i mindre grupper, hvor man diskuterer og drøfter et projekt og efterfølgende fremlægger for hinanden. Og så tilbage til dig, Annette. Godt gang der. Vi venter nu spændt på 10. maj, hvor Mette Frederiksen har annonceret, at hun vil fortælle lidt om den næste genåbning. Og indtil da har vi ikke noget nyt, og det har vi også orienteret om på Aula. Rigtig god storbededagsferie.